prøv at tage snoren på den anden side af hovedet. Så du har den her? Den, ja, den der på den anden side. Se her. Står du stadigvæk der? Så skal du have det ene. Den ene fod skal op og ligge på. Prøv at ikke så stille fremad. Det gør du godt uden at falde ud. Bare tag den anden. Den anden hånd skal op. Skal ned her. Nej, ned på ræk. Nej, du gør ikke. Du skal nemlig, at de ene ben skal hænge ned. Nej. Så holder du balancen på den måde. Det er ikke roligt. Højre roligt stille. Og så skal du have den ene fod op og lægge den på. Vågne! Ja? Det her, det er det hårdeste. Vågne, du skal ikke! Vågne! Jeg har lige spørge noget. Så tager du den ene fod op og lægge på. Den ene fod skal op og lægge på. Og så skal manden hænge ned, så holder du balancen. Prøv lige vand. Jeg skal lige spørge om noget, for stien den er ikke helt herhjemme. Der skal du gynge, Mia. Mia, så skal du gynge. Gyng fra skridt til skridt. Ja. Sæt ud på den første, og så gyng over til den næste. Nå. Prøv at gå derned af, så finder vi ud af det. Så lige der.